Halløj, du ved godt, der kun være en, der er helt i toppen. Vintop 10, det har smagt en masse vin til over 100 kroner. Den er den ude med at få førstepladsen. Santani Vilvigne. Vilvigne, bemærke det. Det betyder gamle vinstokke. Det her det er altså skøn Bourgogne-vin. Pinot Noir på vinstokke, der er 45-60 år gamle. Og det sætter sig. Det sætter sig på den gode måde. Har du et dejligt stort glas, få sådan her en vin fyldt op, slyng det rundt, og så en stor del af nydet, det er bare at sidde og dufte det her. Nogle de er vilde med at dufte en stor buket blomster. Jeg er lidt vildere med det her. En skøn Pinot Noir i et dejligt glas. Det er en dejlig nydelse.